Der er et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Det er ikke meget, men lige præcis nok til at rumme de store spørgsmål. Hvem er du, og hvem er jeg? Skal verden reddes af økologi eller højteknologi? Hvad gør en so af dansk landrace for handelsbalancen? Og kan et års gylle fra en ko blive til 300 liter fyringsolie, eller er det bare noget pis? Der er et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Det er ikke meget, men lige præcis nok til at huse de store tanker. Du er dig, og vi er ens. Og tænk, hvis det hele bare kunne køre på bioenergi. Tænk, hvis man kunne plante plastik, eller opfandt græs, der kunne drikke saltvand. Tænk, hvis man kunne forske sig til mæthed. Og tænk, hvis der var et yndigt land på 4,3 millioner hektar, hvor der lige præcis var plads til optimisme.